Under Gammel Carlsbergs besøgscenter, der står vi nu ved den gamle lavvarslingscentral for det storkøbenhavnske område. Centralen her er indrettet i 1951 og har været i brug indtil Luftmeldekorpset, som benyttede den, blev nedlagt i 2004. På stedet her har man plottet, det vil sige, at man har præsenteret fly, som fløj i lav højde over det sjællandske område. Og meldingerne til centralen her kom fra luftmeldeposter, der stod ude omkring i det sjællandske område. Der blev meldt ind til centralen her med telefon, og derefter blev der plottet på bordet, hvor man havde set fly flyve forbi luftmeldeposterne. Omkring i centralen der sidder der repræsentanter for det øvrige forsvar, som har haft mulighed for at se på bordet og vurdere den situation, som bordet det viste lige på det pågældende tidspunkt. Og de har så videreformidlet oplysningerne til deres myndigheder, henholdsvis hær og søværn og flyvevåben. Man har også fra stedet her dirigeret egne jagerfly, som kunne sættes ind imod en eventuelt fremrykkende fjende. En del af opgaverne i lavvarslingscentret her har også at være at tage imod meldinger omkring atomvåben og biologiske og kemiske våbens anvendelse i vores område. Og der har man haft folk, der har siddet og været specielt uddannet til at kunne lave beregninger på udbredelsesområder for våbnenes virkning. Som sagt så ophørte tjenesten i 2004, og derefter så har centralen faktisk ligget tom hen, og nu er det så en del af den attraktion, det er at komme på besøg i Carlsbergs besøgscenter. Hvis man bestiller en tur, kan man få lov til at se centret.